Det overgreb, du udførte, sidder i min krop. Fik mine hænder til at ryste, da jeg så dig igen. Og giver mig følelsen af, at tårerne presser sig på, når jeg tænker på det. For det var et overgreb. Det var præcis, hvad man betegner som et seksuelt overgreb. Det havde intet med sex at gøre. Intet med lyst eller leg. Det var en magtdemonstration, du udøvede. En brutal måde at hævde dit ego på. Genvinde magten. Intimidere mig. Og hævne dig over, at du selv havde følt dig såret. Du tog mit hoved og pressede det ned imod din pik. Jeg prøvede at vriste mig fri. Prøvede at joke og være cool. Ikke gøre et stort nummer ud af det. Du tog bare fat i mit hår og blev ved. Reagerede ikke på, at jeg prøvede at undgå. Prøvede at gøre modstand. Du var ligeglad med, at jeg sagde, at du skulle lade være. Du tog mig hårdt over på sofaen. Og ikke som vi har gjort det før, men hårdt, uden nogen form for følelse. Uden nogen form for forbindelse med min krop. Det var følelsen af, at du knippede i mig og ikke med mig. Det er sådan, du kan lide det. Det er sådan, en perker knipper. Nu skal jeg knippe dig som en perker. De beskidte perker luder. Perker elsker. Jeg trak mig væk. Jeg prøvede at finde ind til dig. Prøvede at sige, at du skulle lade være, men du var ligeglad. Du knippede mig over ved spejlet. Stak en finger op i røven på mig. Er det sådan, du kan lide det? Du er beskidt. Jeg kunne ikke føle noget. Min krop var lukket ned. Jeg kunne ikke mærke mig selv eller min grænse. Hvad var der bare? Du kunne se mig i øjnene og sige, at du elskede mig det ene øjeblik. Og brutalt overhøre mit nej det næste. Du grinte. Du grinte imens, at jeg sagde nej. Og stop. Og det gjorde det.